Hvad tænker du om de to nye dommer? Fremragende. Ja, de er super gode. Altså, det må man sige. Altså, jeg elsker mennesker, men dygtige mennesker, det må man sige, det er det. Altså, vildt dygtige. De er dygtige til at skrive musik, de er dygtige til at arrangere musik, de er dygtige til at visualisere den. De har super karriere, og det er en kæmpe cadeau, faktisk, at man tager sådan et program her så alvorligt, og man også kan give sådan nogle tosser ind. Altså, jeg elsker Remy. Han har jeg siddet med så mange år. Nu er en situation, hvor jeg står alene her. Altså, Danmarks Radio, Titanic ved at gå ned derovre. Vi måtte ud i redningsbåden. Jeg ved ikke, om han ligger i det kolde vand. Jeg håber, han er kommet op og fundet sig selv en eller anden form for redningsplanke. Men altså, det er jo det halverede armslængdeprincip, når politikere blander sig i kulturlivet. Ikke? Men de får ikke lov til at blande sig i mine sangvalg, og det er nu slut. Altså, så jeg dukker op her og gør mit embede. Kæfter op om det, jeg synes er vigtigt i en foranderlige, evig foranderlige verden. De to unge mennesker, de hiver gennemsnitsalderen ned, og det er jo klædeligt for os alle sammen. Jeg ved det sgu ikke. Og tror du får kamp til stregen? Altså, jeg ved, Ankerstjerne, han går benhårdt efter at vinde. Jamen, det skal han da have lov til. Altså, det skal han da have lov til. Altså, det der er så svært for usigeligt, det er, det, han minder ikke særlig meget om det virkelige liv, det her. Det er sit eget virkelige liv. Det er noget af en subkultur, er noget, hvor vi alle sammen ser, lytter til det samme i 7 uger, og så glemmer man alt om det. Det er en helt speciel, særlig disciplin, og vi har nørdet med det i så mange år med sangvalg. Og det er noget helt særligt. Han skal nok få sin overraskelse. Altså, så det skal han være velkommen til. Men altså, nu er jeg jo ikke, fordi jeg har vundet hver gang. Det kan jeg ikke huske. Men, altså, men man kan vinde på mange måder. Hvordan har ventetiden været? Altså, har du gået selv og spekuleret over, hvem? Nej, det er overhovedet ikke. Fordi som sagt ved jeg ikke, hvad jeg gør. Hvis der er nogen, der synes, det er fedt, og de gerne vil have, at jeg fortsætter, så er det meget naturligt for mig. Jeg mener, går jeg ned ad gaden, så er det jo Blachman. Og det er det jo også, om jeg laver det eller ej. Så det, jeg har ligesom solgt mit ansigt til det, jeg tror på. Og det er jo et eller andet projekt, jeg har. Altså, jeg elsker unge mennesker, ikke? Jeg har selv unge mennesker. Jeg vil jo gerne være med til at inspirere min børns generation, så de kan vokse op i en vidunderlig frisat generation, som har et menneskesyn, som jeg tror på, som er ubange, som er kærlighedsfuldt, ikke? Og de programmer, jeg har fået lov til at lave ud over hovedprogrammet X-Factor, har jo på en eller anden måde haft den samme pointe. Nu har jeg lavet en børnestol, der gør, at børnene kommer op i øjenhøjde. Så når de går ud og trip trap, så kan de jo ikke gå ind i voksenstolen, så ligger de jo fuldstændig på ryggen der, og får at vide i deres familie, at de sidder ordentligt. Ikke? Nu har jeg lavet det her missing link mellem trip trap og voksenstolen, for de kommer 9 år. Ikke? Så lige pludselig er der ingen autoriteter i hjemmet, så det bare, hvordan har du det, mor? Ikke? Fordi så sidder man, ikke nogen, der taler ned til nogen eller op til nogen. Så det er jo hele tiden det samme projekt. Hvordan fanden kan vi tage vores børn alvorligt? Hvordan kan vi nedbryde autoriteter? Hvordan kan vi lære noget af dem? Hvordan kan vi lære noget af deres evige filosoferen og alt det, de har at byde på? Hvordan kan de lære noget af os? Så projektet er det samme, og det fortsætter. Og kan du lære noget af dine nye meddommer? Det kan jeg i højst sandsynligt. Helt sikkert. Det er gensidigt. Altså, de er super vibrerende, musikalsk. De er de der 1 ud af 100, 1 ud af 200 af de professionelle, synes jeg. Virkelig, virkelig kompetente. Så det kan jeg højst sandsynligt. Sindssygt. Det er også måske nogle forskellige verdener. Ankerstjernen har meget med pop at gøre, hvor du måske er en lidt anden. Hvad tænker du? Jamen, altså, det er jo skønt. Det er jo sådan, det skal være. Altså, det er jo sådan, det skal være. Jeg skal jo helst ikke forstå halvdelen af det, han siger, eller halvdelen af det, han synes er fedt. Altså. Men der, ja. Og tænker du, at din rolle bliver anderledes i år, nu hvor Remy ikke er der mere? Eller hvordan? Ja. Jeg ved ikke, om man kan sige, at jeg har en rolle. Den er jeg i hvert fald ikke blevet bevidst om i alle de år. Jeg er, som jeg er. Altså, når jeg går ud fra, når TV2 spørger mig, så er det ikke, fordi de vil ændre på mig. Så er det, fordi I gerne vil modernisere jeres TV-station og bringe frit improviserende, følelsesmæssigt menneske ind, som slapper af over for mediet. Som ikke taler ned til seeren, som sagt. Men nej, det sker i den dynamik mellem mennesker, hvor vi improviserer. Vi ved jo ikke en skid. Man tænder for kameraet, og så starter vi med at skrive et manus sammen, mens kameraet kører. Og det er, når sangerne kommer ind, og det er, når man går i gang med selektion og alt det der. Og det er jo det hele, den improvisationsdel af det, som er vidunderlig, som passer skide godt til mig, og derfor gider jeg sige ja til det også. Fordi det er en nu-oplevelse. Det er som musik. Det er nu. Og der kommer til at ske lidt nyt også i år med bands, så folk må skrive deres egne tekster. Ja, hvad tænker du om det? Jeg synes personligt, det er en virkelig god ting, at man kan få lov til med sin egen musik nu, at tage dem med ind i live show. Jeg kunne vide, sidste år var der en skøn kvinde, der hedder Alberte,
som lavede nogle fantastiske sange. Jeg lavede en fantastisk gruppe med hende, men hun sagde fra i sidste øjeblik, fordi hun ikke måtte få sin egen sang med videre. Så det er jo helt klart nødvendigt, hvis det her format skal overleve uden at blive overhalet af alle mulige andre, så bliver det nødt til også at have, at man også kan det.